Oliver, er du sikker på, det er en god idé? Ja, nu tager du stille, Gustav. Vi er nødt til at gøre det her. Altså, du ser, hvor mørkt der er. Der er en uge til sidste RG-fest, og vi har stadig ikke fundet noget tema. Det er sidste mulighed, det her. Altså, er det nødvendigt at være her oppe i kirken? Rad, nu tager du stille. Du får ikke den allersidste plads i festivalet. Vi er nødt til at gøre det her, okay? Ja. Philip, vil du ikke sige noget til ham? Du tager også bare stille, Philip. Hvis det er derovre... Det er Andreas, og han har ret. Vi bliver nødt til at gøre det. Vi har i længere tid gået og funderet over, hvilke tema vi skal have til den kommende RG-fest, men det er desværre uden held. Derfor har vi søgt hjælp hos de højere magter. Vil den udvalgte derfor komme herop? Dig. Bare stille over til krydset. Bare fokusere lige på korset. Edme også et piv og tema. Det går slet ikke. Er der ikke én, der har en idé, der virker? Ultimate energy.